Snedkeren og billedskæren kan med sit værktøj skabe nærmest levende genstande ud af træ, ved omhyggeligt at udskære og forfine detaljerne. Der opstår nærmest et kunstværk. Ordet snedker stammer fra plattysk snedker, og det betyder den, der snitter eller udskærer. Snedkerfaget skilte sig ud fra tømmerfaget og fik sit eget lav i 1550'erne. Opgaverne var at udføre det finere arbejde som døre, vinduer og bygningsinventar. Værktøjet fra dengang går i arv fra generation til generation, da det er unikt og næsten uopslideligt. På dette billedskæreværksted har man gennem generationer samlet flere hundrede forskellige skæreværktøjer, som alle har deres egen specielle funktion. I gamle dage havde en typisk billedskærer måske omkring 100-150 jern. Det kan man som regel godt klare sig med. Nu er vi så nået til at prøve at lave det her ornament. Man starter typisk med det her jern, som hedder en gejfus. Altså, du har en fas herude. Man sliber en udvendig fas på sådan en jern som det her. Og for ikke at springe træet, det vil sige, hvis jeg bare starter med at hugge et billedskærejern i nu, så kan jeg risikere, at træet det springer til hver sin side, altså revner, flækker. Og derfor vælger jeg at åbne med en gejfus, hvor jeg kører ned, kører langs min linje for at nedsætte spændingen i træet. Det gør jeg selvfølgelig i nogle etaper, det gør jeg hele vejen rundt. Alle de steder, hvor jeg skal ned i dybden, åbner jeg med gejfusen først. Og så finder jeg det jern, der passer på mine linjer. For eksempel så har vi den her kurve her. Jeg tror, det følger meget godt, det der. Skal vi lige se. Så kan jeg lave sådan en fin nedsætning, uden at springe mit træ, fordi jeg har åbnet med gejfusen først. Jeg prøver at tage endnu et jern her, et lidt noget fladere jern. Læg på den yderste linje. Så har vi en lige linje her. Der finder vi bare sådan set et almindeligt stemmejern og laver en nedsætning her. Jeg ved ikke, om det var det der, måske det her. Sådan bygger man det op. Så kan vi prøve at tage det ud, det overskydende træ. Nu går vi videre. Jeg har taget ud her symmetrisk her, og vi tager det her område nu. Der er lidt med overretning. Derfor kan man så skifte hånd. Det er godt at kunne arbejde både med højre og venstre hånd, når man laver den her slags arbejde, fordi man kan ikke altid få den perfekte vinkel på tingene. Det er også et billedskærejern, det hedder egentlig et femmerjern. Det refererer til, hvad for en kurve, der ligger i jernet. Nu er vi så nået til, at vi skal prøve at kigge på blomsten i midten. Og der bruger man nogle andre jern. Og det er typisk et jern, der har en krumning i stålet, som man så bruger til at gå ned og forme det enkelte blad på blomsten. Det er jo egentlig det her, der er forelægget. Det er det, vi har. Det er en gammel renaissanceport, jo, som vi så prøver at rekonstruere genskab ud fra det her maleri. Og der findes ikke nogen optegnelser eller arbejdstegninger på den port. Nu er alle enkeltdelene tilsnittet og skal samles. Men det kræver stadig en del arbejde for at få det til at fremtræde som en helhed. Og det skal ligesom skæres sammen. Det kan man ikke gøre inden. Det er man ligesom nødt til at gøre. Lave noget overlæg på, sådan så der er noget at fjerne af, til man har monteret. Så det er sådan set det. På snedkerværkstedet skal der produceres 21 vinduer. Lige nu er vi i gang med alle karmene til det, som skal samles med svalehalesamlinger. Jeg har min skydelærer, og så har jeg min stregmål. Jeg kan bedst lide at bruge skydelæren, for jeg synes, det går hurtigere for mig at stille op.
Og så skærer jeg det ned på båndsaven. Og så har vi sådan en fin skabelon. Den er smart, fordi så får du den samme vinkel på din svalehælder hver gang. Og det her, det er en rammesav. Den bruger jeg udelukkende til at lave svalehælder. Nogen kan måske høre, at jeg skærer baglæns. Og det gør jeg egentlig med vilje, fordi jeg kan bedst lide det på den måde. Så tager jeg også mit stemmejern, når jeg lige skal stå og sådan rette ret til. På de fleste snedkerværksteder har man en del stationære maskiner stående. Vi tager en gennemgang. Det er vores rundsav. Det er vores firkanthøvl. Og det her, det er afretteren. Det her, det er tykkelsesøvlen. Det her, det er så en af vores stationære fræsere. Det her, det er en lokbejle, som man også kan kalde en firkantstemmer. Det her, det er båndsavn. Heromme, der har vi vores enkelttapper. Og den her store fætter, det er bredbåndspudseren. Og her har vi vores bænkslipper. Og så til sidst her i hjørnet, der har vi vores søjlebordmaskine stående. Ja, og det var alt, jeg ville vise jer. På fagskolen møder eleverne klassiske og nye værktøjstyper. Jeg laver en kamsamling på mit vindue her, som er et af de første skridt, vi lærer, når vi skal lave et helt vindue. Jeg har det her sortiment af stemmejern, som jeg bruger, alt afhængig af størrelse. Jeg har alt fra 6 til 32 mm. Det værktøj, jeg typisk bruger til det, sådan en opgave som den her, det er en smivinkel. Skydelæret er meget vigtigt for en snedker at bruge en vinkel, både med 90 og 45 grader. En lille bitte vinkel på bare 90 grader. En kniv, en kølle for at banke på stemmejernene især. En japanersav bruger vi rigtig meget til at lave et fint snit ned i de her sinker og tapperne. Jeg har også en rammesav, som jeg bruger til den her opgave. Man kunne også bruge en dekupørsav i stedet for, men det er for ligesom at få det værste materiale ud her fra mine huller. Det her, det er mit stregmål, som er også et rimelig lækkert værktøj, som vi bruger. Så kan man så tage det her mål og riste ned i træet, så vi ligesom har et mål at gå efter. Jamen, som bygningssnedkerlærling, der er vores arbejdsplads typisk på værkstedet omkring en høvlebænk, som består af forskellige tvinger, som vi kan bruge i hver ende til at spænde vores emner, når vi arbejder med dem. Tegningerne lærer vi også at lave selv her på skolen, hvor vi bruger et program, der hedder SolidWorks. Her er jeg faktisk stadigvæk i gang med at designe mit eget vindue, som jeg skal bruge ud fra det træ, jeg har hernede. Og ud fra sådan her 3D-tegning kan man så videreføre den over i en arbejdstegning, som man kan printe og have stå med på værkstedet. Nede i kisten her har jeg så mit værktøj liggende. Den bruger jeg typisk, hvis jeg bliver sendt ud på en sag, så pakker jeg de mest nødvendige værktøjer ned i den. Jeg har for eksempel en lægtehammer, papegøjetang, reserveklinger. Alt det her værktøj, det er mit eget, som jeg så får lov til at beholde efter min uddannelse, når jeg er færdig. Snedker- og billedskærfaget er med det rigtige værktøj og håndelag med til at give de håndværksmæssige, fine og harmoniske løsninger. Den faglige stolthed kommer gennem de opgaver, man som håndværker udfører, og som eftertiden har gavn af. Det er en del af vores fælles kulturarv, der visse steder er mange hundrede år gammel.